Interager med dine gæster via beskeder. I Trefio kan du sende sms, e-mails og pushbeskeder. I dette eksempel vil jeg vise, hvordan man opretter en e-mail. Til at starte med indtaster du teksten i dit emnefelt og tilføjer et billede. Nu skriver du din tekst og tilpasser det, som du gerne vil have det til at se ud. Du kan inkludere oplysninger om din gæst for at gøre mailen mere personlig, som for eksempel deres fornavn. I denne invitation tilføjer jeg en knap og linker den til min tilmeldingsside. Jeg tilføjer også et ekstra billede for at understrege min identitet. Du kan altid planlægge en tidsindstillet besked, men nu vil jeg blot sende en testbesked til mig selv. Og så let har du oprettet en invitation med din egen identitet og et link til din tilmeldingsside, som er klar til at blive udsendt. For at få mere information, besøg trefio.com.